skønt. Hold kæft, hvor ser det godt ud, mand. Men Syd-Thailand, det er også meget mere frodigt end Nord-Thailand på den her tid af året. Prøv lige at se det her, mand. Jeg tror, Adam og Eva, de render rundt derovre, mand. Kæft, hvor ser det godt ud. Ej, hvor jeg glæder mig. Jeg har trang til det her. Det har jeg virkelig. Udleve den her trubedrøm. Det med at dykke og svømme og slappe af og drikke til alle mulige kulørte farver og sådan nogle ting. Få støvet lidt ud af skæggen efter alle de mange kilometer op nordpå. Det bliver stort. Det har jeg glædet mig helt sindssygt, mand. Det bliver godt. Ej, hvor er det godt, mand. Thank you. Det er jo tit det her, man drømmer om, ikke? Ikke det, der ligner en sky på himlen. En stille og rolig. En drink i næven her. Skønt. Man er selvfølgelig ikke alene. Den illusion med, at man er alene på en eller anden trubestrand, den holder ikke. Det gør den ikke. Men det ved man jo egentlig også godt, og det er sgu også rart, når der er andre mennesker. Masser af bar. Så nu vil jeg sidde her og tænke på grædende børn i Netto. Min bil, der ikke vil starte om morgenen. De kan bare skride lige nu, for jeg har min drikker, og jeg har min solnedgang. Sådan skal det sgu være. Helt utroligt. Hello. Hello. It's very hot. I'm afraid to dehydrate. Yeah. Should you have salt tablets or anything like that? Yeah, we have like this. Okay, I show you. You mix with the water and you sip slowly, you know. All right. That's cool. It's okay? Yeah, that's fine. I'll have this one. Uh-huh. Maybe I'll have something else. Let's just have a look. Faktisk er det her med apotekforretninger i Thailand, det er lidt af en særbred historie. Fordi der er faktisk ikke den ting, man ikke kan få. For eksempel hvis man er bange for at gå på stranden, og man synes, at jeg skulle få tynde arme. Building muscle. This is good for big muscle? Yeah. But it's not dangerous for you or anything like that? No, I think it's not too dangerous, you know, because of many people, so they come and they bought like this. Der er her med testosteron, og det her skulle også være noget, der virkelig giver bøffer. Der er i hvert fald en ordentlig klipper på forsiden der. Så sådan nogle diætpiller her, de er laboratoriefremstillet og består faktisk af en tredjedel koffein, ligesom der er i kaffe, for at man sådan kvikker op, uden at man behøver at spise noget, og så resten er ren amfetamin, faktisk. Så der er så en masse skrækhistorier med faktisk i øjeblikket, at folk fra
for eksempel Danmark, kommer herned og skal feste, og skal man have gang i den, og nu skal vi ud og høre noget techno. Og så tager man simpelthen en masse af de her piller her, går ud og kører motorcykel bagefter og slår sig selv ihjel. Det er en meget, meget dum idé. But what else you got? You got anything nice? How about Viagra? You have that? Yeah, sure, Viagra, we have that. You see, we have like this in the pack. Det er simpelthen den ægte vare. Hvis at køllen skulle gå hen og blive slap, når man er på ferie. How much is the Viagra? 500 for one tablet, but you take it only half. Do a lot of guys come here and buy Viagra? Yeah. But usually, you know, they say like, no, it's not for me, you know, for my uncle. For what though? I don't care, but yeah, we have it, so yeah, it's good. Ja, nu er det ikke fejl. Man kan få det af sin egen læge derhjemme. Så skal man lige gå op og forklare lægen, når man har altså lidt problemer med at få dyret op og stå og sådan nogle ting. 6 baht. Thank you. Thanks a lot. Nice meeting you. ขอบคุณค่ะ Jeg har faktisk kørt rundt på øen. Overalt så er der sådan skilte til alle mulige forskellige spændende ting. Krokodillefarm, Butterfly Garden, Snake Farm, og så også det her Monkey Work Coconut. Det er altså nødt til at se, hvad er. Ej, der er en gibbon. Kom her. Does this one bite? No bite. No bite? Kom her. When they see the Thai people, they don't want to see. They want to enjoy with the tourists. So this monkey does not like Thai people, it only like Falang people? Mm-hmm. Why? Because the Falang people, a lot of people, they give some the banana or something to eat. Fang? Kom her. Ej, ja. Hej. Hej. Jeg skal snart have unger, tror jeg. Er du galt? Den kan kun lide sådan nogle udlændinge, åbenbart. Tror jeg. Når du ser sådan en gut med hår i ansigtet og lange arme. Det ligner garanteret din far. Ser lidt uplejet ud. Lidt bange. Den nulle. Hej. Okay. Hvad er der? Hvad er der? Det gjorde den bare ikke. Prøv lige at se det her. Prøv lige at se det her. Nu slipper jeg aben. Okay, så er man nu som turist, så er man nu solgt, ikke? Altså, jeg er ikke en skide bedre end andre. Men han påstår altså ejeren der, at den ikke kan lide thai-mænd. Skal vi lige se en gang, om det virker. Vil du over til den grimme mand, der har dig? Vil du ikke bare tage med? Nej, det er vildt. No lie, Thai, why not? No lie. You hit monkey? No, I can never. Så. Nej, vi går væk fra ham igen, så. Så er det roligt nu. Der er noget om snakken. Så. Okay. Skal jeg smadre ham der thai-gutten? Hvad? Skal jeg pande ham en? Eller så skulle jeg bare købe dejsesmuglen med hjem forbi tollerne. Så kan du gå ud i klubben med bananer hele dagen. Den app her koster 7.000 baht. Det er 1.400 kroner. Så kunne man tage den med til Danmark, hvis ikke det var fordi, det er forbudt at have sådan nogen i Danmark, fordi det er en truet dyreart. Det er også forbudt at have her i Thailand, og politiet gør bare ikke noget ved det. So the monkey is already up in the palm tree? They with the hand, you see? Yeah. They turn the coconut or? Yeah, they curse with the hand. Der sidder en abe 20 meter op i en palme der, og ved at dreje en kokosnød rundt. Jeg tror, du skal gå om bag ved mig, hvis du får en kokosnød i hovedet. Right. Okay. They with the hand, you see? Yeah. Oj.
Så har aben hentet kokosnød fra den søde thai-mand, og så bliver den serveret for mig som en turist med sugerøg. Men der er no way, at jeg drikker kokosmælk. Det har jeg fået for meget en gang, jeg var på en ø. Jeg kunne være, jeg kan give noget til Vikibånden deroppe, for det var altså sødt. Alright, let's get some coconut milk. Alright. Det er typisk det. Men jeg kun grine af det. Det får jeg ikke ned, det der. Men jeg tror, at de 2 fyre her, de trænger til det. Søde, mand. Virkelig. Thank you. First one. Så, drenge, så er det drinkstid. Kom her. Kom her. Du også her? Huh? How many years they go to school, you say? 2 years. 2 years? Yes. Hvis jeg kan lære elever grundloven, så kan de vel også lære de der bange kokosnødder. Skal I have mere? Ja, kom. Du også her? Der er jo selvfølgelig en grund til, at der kun er sådan, at de små bitte gibberne, man kan lege med. Og de bliver store, så bliver de smækket i buer til avl. Det er jo det et liv. Det er svært at forholde sig til. Det er vildt dejligt at sidde og lege med sådan en. Det får du sgu ikke lov til i Zoologisk Have i København. Det er forkert. Det er også skide dejligt at være så tæt på dyr. Okay, så er de kap. Okay, så er det kap. Vi ses, drenge. Hvis jeg lige pludselig siger 700 døde mennesker, så tænker jeg, det er mange. Hvad er det? Jordskælv? Hvad er det? Oversvømmelse eller hvad pokker? Men hvis jeg siger, at de 700 mennesker, der alle sammen er døde, de døde motorcykeluheld på en ø, der hedder Phuket, der i størrelsesmæssig omfang er på størrelse mellem Bornholm og Falster. Det er altså 2 døde mennesker i går, 2 i dag, og 2 igen i morgen, og så fremdeles faktisk hele vejen igennem. I motorcykeluheld. De fleste, der kommer til Thailand, de får en helt fantastisk ferie. Fantastisk. Men alt for mange, de ender altså. Alt for mange turister, de ender sgu herinde på en af Thailands mange hospitaler. Det er motorcykeluheld. Prøv at sætte og kigge. Ej, så kigger jeg sgu. Okay, det her det er altså pædagogik, der sparker over dig. Det er helt tydeligt. Hallo. How many motorcycle accidents you have in total? In our hospital, we have about 1 case for 1 hour. About 20 a day, and 2 person dead in 3 days. Det er fuldstændig latterligt åndssvagt at ende sine dage i Thailand. Det skal man gøre på et dansk plejehjem med en porter i hånden. Jeg på hospitalet har jeg lige mødt en nordmand. Han har også lige været i en motorcykeluheld. Hvad skete der egentlig? Jeg er på vej ned til Karon Villa. Og der nede så er det jo en rundkjøring. Så jeg bare kjører inn i rundkjøringen. Og da kommer jo en haug med biler og motorsykler mot meg. Nej, du kører ikke den forkert vej. Da skjønner jeg at det er venstrekjøring i Thailand. Du kører forkert i den rundkørsel, mand. Men ja, det var altså det er motsatt. Ja, det er da godt klar over, det er venstrekørsel, men... Ej, hold kæft. Det er lett å glemme. Er det den eneste uheld, du havde der i svinget, eller har du haft flere hernede? Jeg har hatt et uheld til, ja. Jeg kom i en svag sving, og da stod det en thailender på tvers. Sperret hele veien, så jeg bare smelte rett inn. Og han var ikke edru. Nej, var du? Ja. Men det er den typiske historie, når en skandinav kommer til udlandet, hvor der er venstrekørsel. Og jeg har selv, altså nu har jeg kørt dernede i 2 måneder nu, og har næsten vendt mig til det, vil jeg sige. Her har vi min norske ven her, skal ud på sin første tur og brager ind i en rundkørsel i den forkerte retning rundt omkring. Det kunne lige så godt have været en svensker, det kunne lige så godt have været en dansker, men det siger altså noget om, du skal passe på. Du skal passe på. Men held og lykke derude. Ja, tak for det.
Herude på gangen, der hænger hospitalets hejsgård for februar måned. Det her det er altså kun februar måned år 2000. Og der har vi motorcykelulykker, sådan, 258. Bilulykker, 9. Fodgængere, 13. Det er altså kun på 1 måned, det her. Af motorcykelulykker, der er det næsten 10 om dagen. Og hvor mange af dem, der er døde, det står der ikke. Lige ved siden af hospitalet, der ligger en af de mange lokale politistationer. Og her der behøves man ikke nogen plade med statistikker på, om hvor mange ulykker der er. Fordi det er sådan, at man bare kigger på parkeringspladsen. Det er der meget god en. Det er en politibil, der er blevet smadret, efter den har været ude at hente en knallert, der har været involveret i en ulykke. Hvis man prøver at kigge efter en gang, så se, hvor hjelmen den ligger. I indkøbskuren. Prøv at se her. Skal man kunne gøre sådan her med en hjelm? Nej. TV-programmer, jeg husker fra da jeg var helt lille. Til gengæld så er der et, som står desto skarpere i min bevidsthed. Det var et dykkerprogram. Med sådan en franskmand, der hed Jacques Cousteau. Han var sådan en lille sjov fætter med sådan en rød kalot på. Så var han ude at dykke, og sådan som jeg husker det, så fandt han en sæl og bokse med den, eller fandt en skat eller et eller andet. Helt fantastisk. Jeg havde altid lyst til at prøve sådan at dykke rigtigt med ildflaske på ryggen og helt muligt vildt. Problemet var så bare, da jeg tog mig sammen til at prøve det. Det var på en eller anden latterlig græsk ferieø, hvor jeg var kanonstiv faktisk, for at være helt ærlig, og også havde anløb til halsbetændelse. Kom ned på 35 meters dybde i mit første dyk nogensinde, og blev skidehamrende syg af det. Så det satte en dæmper på lysten i mange år. Men nu har jeg lyst igen, her i Thailand. Jamen, jeg mener med det her blå hav, de der lækre øer, og det skal jeg altså prøves. Men jeg skal prøve det med, det er en halvskør svensker, jeg har fundet, der hedder Håkan. Han skal lære mig noget. Vi er på vej ud til stedet nu. Det tager cirka lidt over en time at komme derud. Og det eneste, jeg skal, så er det bare at sidde og vente, nyde, og så smøre noget af den her Calypso her. Fordi fars gøj, den er ved at ligne den, der sad på WC Fields. Er det min, den der? Ja, nu ska vi göra dig smärt och smidig. Det er godt for figuren. Ja, det är jävligt mycket bra. Jeg har brug for alt den hjælp, jeg kan få. Dräkten ska sitta tight. Det er tight. Ja. Jeg er goddag, mand. Så er jeg faktisk ved at være der. Hur mycket luft har du? Den er oppe i det grønne i hvert fald. Innan vi kommer ner till 50, det röda, så ska vi vara uppe igen. Jeg er også lidt nervøs. Men det tror jeg også, man skal være. Det er det, der hedder forventningsglæde. Det der lille adrenalinrus, der er lige før man skal i vand. Det er lidt svært at bevæge sig ind i den drage her, synes jeg. Det er altså sådan, man gør. Det må jag säga, det var en god grön lossning. Donald Duck, kom igen nu!
shit! Kom igen. Jag tror fan men du är den bästa eleven jag har haft idag. Jeg skulle også det. Det är den bästa eleven som jag har haft idag. Ja, det är sant. Ej, det var rigtig fedt. Det var den der lige i starten. Jeg havde skidehammerende ondt i det ene øre der. Allerede dernede på 2 eller 3 meter, der var meget, det var det. Jeg trykudlignede hele tiden, men det ene øre, det ville ikke. Og så lige pludselig, så trykudlignede igen, og så bare sagde det ene øre, det er godt. Ingen god der. Ingen vet det. Man kæmper lidt med panikken i starten. Fordi bare man får den der harske saltvandssmag, der kan man godt begynde sådan der, men man skal bare tage det roligt. Det er jo kanon. Men frågan är, jag har en fråga till dig. Hvad? Tissade du i våtdräkten under vattnet? Om jeg tissede i våddragten? Ja. Selvfølgelig tissede jeg i våddragten. Må man ikke det? Jo, det måste man göra alltså. Så vad säger du om en after dive coffee? Ja, men skål der. Min nye svenske ven. Som er faren. Og tak for en rigtig fed oplevelse i dag. Det skal du sgu have tak. Ja, men du var god. Jamen, prøv at danse. Hvad sagde du? Du var god, prøv at danse. Nej, det er okay så meget. Ja.